Det her, det er iPhone 12 Pro. iPhone 12 Pro, det er måske Apples største lancering i de sidste, ja, i hvert fald siden iPhone 10, og det vil sige de sidste tre generationer. Den har fået et nyt design, den har fået, den har fået kælet lidt for skærmen, den har fået kælet lidt for kameraet. Det er generelt en sådan en væsentligt bedre telefon end 11'eren, og den er på mange måder det, som jeg har tænkt Apple, i hvert fald at Apple var på vej hen imod, og også hvor de burde være på vej hen. Først og fremmest så er Apple nu rykket op i den liga af telefoner, der har 5G, og det er, gør rigtig meget for fremtidssikringen på de her telefoner. Så hvis du kører en telefon nu, så kan du faktisk godt forvente at have den i en 2-3 år, uden at føle, at alle mulige overhaler dig på den del af teknologien i hvert fald. Lige nu er det jo sådan begrænset, hvor stort område du kan bruge 5G-netværket i, men i løbet af ganske, ganske kort tid, så vil du altså kunne komme på 5G rigtig mange steder i landet. Og jeg har målt hastigheden her specifikt til at være omkring 5 gange så høj på 5G-netværket, som det er på 4G-netværket. Og det er jo altså en forbedring, det er til at tage at føle på. Hvis vi ser på designet, så kommer Pro'en her i en... Nu har jeg fået den i en blå, og de er dejligt afdæmpede farverne. Jeg synes Pro'en har et lækkert design. Jeg synes, det er fedt, at den er sådan en lille smule afdæmpet, og det virker også på en eller anden måde lidt mere professionelt, når den nu skal være. Kanten her er lavet af stål. Rustfrit stål, og det betyder altså noget for både i forhold til holdbarhed, men også i forhold til, hvordan det ser ud. Det gør så til gengæld også, at telefonen er blevet en lille bitte smule tungere, men personligt kan jeg godt lide, at den vejer lidt. Hvis vi kigger på skærmen, så er der en ting, jeg har jo ikke kunne teste det af gode grunde, men Apple siger, at skærmen er blevet væsentligt mere holdbar. Og det kan man sige især som håndværker, eller som hvis man er på farten meget i forbindelse med arbejde, så er det meget fedt at have en telefon med, som skulle man nu gå hen og tabe den eller få et slag på den, så er der i det mindste noget mindre chance for, at den her går i stykker end den forrige generation. Den har også en voldsom høj lysstyrke, og det vil sige, at den kan komme op på det, der hedder 1200 nits. Og i praksis, der betyder det, at jeg, når jeg er udenfor, i hvert fald kan se alt, hvad der sker, også selvom det er høj solskin. En anden ting, jeg synes er super fed, det er den her nye MagSafe, som Apple jo faktisk navnet er taget over fra deres PC'er, som de tidligere havde en oplader til, der hed MagSafe. Og den har de så flyttet over på telefonen. Det navn har de flyttet med over på telefonen. Og det, der i praksis sker, det er, at de har bygget en sådan ring af magneter ind bag i telefonen her, og det betyder altså, at når du skal lade den, så kan du lægge den, der er kommet en oplader med, som jeg desværre ikke har fået, som man så lægger den på, og så suger den selv fast på de rigtige steder på telefonen. Og vi har allerede set det første tilbehør, hvor man for eksempel kan få en bilholder, som så har magnet, hvilket jo er super meget smartere, at den bare sættes op, klaskes op på en magnet på fronten der, og så sidder den der uden at falde ned. Det er ret genialt. Og vi kan forvente, at der kommer mange, meget mere tilbehør til MagSafe-teknologien på et senere tidspunkt. Indvendigt, der er der blevet skruet op for hastigheden, og det betyder altså, at der sidder en A14 i den her, og det er et Apples nyeste processor. Og jeg har benchmarket den op imod de tidligere telefoner, og der er sket et ryk i hastighed. Du kommer aldrig til at vente på noget i forhold til at starte apps, og i forhold til at køre tunge applikationer, og augmented reality, og hvad man nu ellers gør. Kameraet i telefonen her ligner faktisk meget det, der sad i iPhone 11 Pro, men det har dog fået nogle forbedringer. Du har nu Dolby Vision, som er et format, der gør, at video kan ligne noget, du ser i biografen nærmest. Det er super, super lækkert, og du kan optage video i 4K i en høj framerate, altså det vil sige, at du får en flydende og lækker video også helt op i de høje opløsninger. Så den del er også blevet forbedret drastisk. Og så nattefoto, altså hvis du tager billeder om aftenen, så får du altså også bedre billeder med den her, end du gjorde med 11 Pro. Og det har meget at gøre med software og Apples optimering af software i forhold til det kamera, der sidder i den her telefon. I forhold til batterilevetid, så vil jeg sige, at jeg er jo nok en af dem, der bruger en telefon rigtig meget. Jeg bruger den til alt muligt, og jeg har uden problemer kommet igennem en hel dag med den her. Og der vil jeg sige, at på den forrige generation, der skulle jeg op i 11 Pro Max, som er den store, for at kunne ligesom komme igennem en hel dag, uden at være helt nede og skrabe bunden af batteriet. Med den her, der er vi altså der, hvor at den her telefon klarer sig igennem, og den har også en lille bitte smule mere batteri end for eksempel bare den rene 12'er, og det betyder noget i den sidste ende, at om du har lige 10% mere, fordi det er det, der redder dagen, om man så må sige.
Og så har den fået op til 20 watt opladning, hvis man køber. Og det er sådan en lille detalje, der ligger ikke en strømforsyning med i kassen. Den skal man altså lige huske at købe ved siden af. Den koster 169 kroner. Til gengæld skal du hurtigt oplade den. Og der er USB-C-stik i, og de fleste PC'er i dag, de er udrustet med USB-C. Og det vil så sige, at der er Lightning stadigvæk i den her ende. Lidt overraskende måske. Jeg kunne godt have set USB-C. Det ville jeg synes var rimeligt på en Pro-telefon, men okay. Men den går så over i USB-C på din bærbar. Og det fungerer altså ganske, ganske glimrende. I forhold til størrelser på hukommelse, så er den født med 6 GB RAM, og det er alt rigeligt til alle og alt. I forhold til almindelig hukommelse, så starter de så ved 128 GB. Og det vil så sige, så kører den op på 256, og så kører den op på 512. Så 512 er den største, og det får du kun på Pro'en. Det får du altså ikke på 12'eren, der er 256 det største. Så hvis du har brug for at gemme store filer, hvis du har PowerPoint-præsentationer, hvis du har ting og sager liggende, som fylder rigtig meget, jamen så er der ingen vej udenom Pro'en ligegyldigt hvad, fordi så skal du op i 512, og det kan du altså få på den her. Generelt set, hvis jeg skal sådan konkludere på 12 Pro, der er to små ting, jeg kunne ønske mig. Jeg kunne ønske mig, at Apple ville slippe af den der op, den der udskæring, notch, som det så fint hedder. Og så vil jeg stadigvæk gerne se USB-C på en Pro-telefon, fordi USB-C er det, som bliver brugt alle steder nu. Men udover det, så vil jeg sige, at det er en aldeles fremragende telefon, og hvis du står over for at skulle investere i en telefon, jamen så er det ikke ret mange af konkurrenterne, der leverer noget, der er bedre end det her i hvert fald.